Det betyder totalt meget for mig, at jeg ser godt ud, ikke? Fordi jeg er sikker på, hvis man kommer ind i stedet, og der er nogen, der siger, hvad ham det? Han er totalt ulækker, mand. Ham kan vi overhovedet ikke, altså. Så tror jeg hellere, de vil vælge ham, hvor de kommer ind og tænker, hvad? Ham der, han har bare de totalt hvideste sneaks. Det tror jeg, mand. Seriøst. Tak for din meget fine ansøgning, Atef. Arep. Inden vi begynder, så kunne du måske fortælle lidt mere om dig selv. Hvad laver du i din fritid? Jamen altså, jeg hører noget musik, ikke også? Jeg hænger totalt ud det rigtige steder. Så passer jeg så også med lille søster. Selvfølgelig er du nervøs. Men jo bedre forberedt du er, jo mindre nervøs vil du være, og jo bedre vil du klare den. Men selvom du siger alle de rigtige ting, så kan du alligevel komme til at sende de helt forkerte signaler ud. Dit kropssprog fortæller mere, end du siger. Faktisk er det sådan, at 55% af det, folk opfatter, når du taler, det er det kropssprog, du benytter dig af. 55%! Fik du den? Derfor, tænk over de kropssignaler, du sender ud. Hold kroppen i ro. Sid stille på stolen. Ha' øjenkontakt med den, du taler med. Lad være med at sidde med armene over kors, men have sådan en åben kropssprog. Og når du hilser, så giv et fast håndtryk. Ikke den der slattende vante. Det duer altså ikke. Et er, hvad du foretager dig. Noget andet er, hvordan du ser ud. Det handler om at være klædt på til lejligheden. Og det kan du sagtens gøre, uden at give kø på, hvem du er. Altså, det jeg lægger utrolig meget vægt på, det er ærlighed. Jeg synes, man skal kunne sige tingene lige ud til hinanden. Altså, men det mener jeg ikke en måde, hvor man sover hinanden på og sådan noget. Det holder totalt slet ikke. Men man skal kunne snakke lige ud til mennesker og sige, hvordan det er, ikke? Ellers synes jeg ikke, man kan arbejde. Altså, mit look, det får tit folk til at spærre øjnene op, ikke? Men altså, det er jo ikke nødvendigvis en dårlig ting, vel? Altså, så længe man taler ordentligt, og man er sådan pæn og ren, så... Okay, nu kan mit hår så kun vaskes hver 14. dag, fordi ellers så gør farven her hurtigt ud, men altså... Så må jeg bare lade være med at sidde op af tapetet, ikke? Fordi så kommer der de der gross pletter der. Mega klamme. Altså, adressere dem, ikke? Og altså på den der positive måde, ikke? Godt sagt, Lene. Men hørte han det? Husk det med de 55%. Hvad vil du gøre, hvis det var omvendt? Hvad vil du gøre, hvis det var dig, der var chefen?